Som I kan se her har vi to trekanter. Trekant A, T, I, O, E, I, C. Så den kan vi skrive her. A, T, I, O, A, E, C. Så man kan se vores radius fra A, vores radius for den her cirkel, den afstand fra, eller radiusen den er lige med 1, så hvis radiusen skal være lige med 1, så må afstanden fra A til D må også være lige med 1. Så det vil jeg også skrive her. A, D er lige med 1. Og som I også kan se her, afstanden fra A til E, det er lige med vores cosinus til vinkel, den her vinkel A. Så den kan vi også godt skrive, at cosinus til vinkel A er lige med afstanden fra A til E. Ja. Så ud fra det her opløsning, som vi har, eller fordi at vores trekant den er en ret vinkel, så må den her vinkel C og vinkel E, det må være ens, og vinkel D og vinkel B, det må være ens. Så afstanden fra A til D, det må være vores hypotenuse for vores lille trekant, og afstanden fra A til B må være vores hypotenuse for vores store trekant. Så afstanden fra D til A og afstanden fra B til C, det må være vores det må være vores sinus til vinkel A. Så som vi også kan se, at det her afstanden fra A til E, og afstanden det må være vores cosinus til vinkel A, og afstanden fra A til C, det må også være vores cosinus til vinkel C. Ja. Afstanden fra A til C er vores cosinus til vinkel A fra til vores store trekant, og afstanden fra A til E, det må være vores cosinus til vores lille trekant. Ja. Ud fra det opløsning, som vi har, så kan vi skrive, at cosinus til vinkel A, eller nej, vi skal faktisk have indsat sådan en linje, og så kan vi vælge, det er lidt svært, når man skal gøre det med Google Drive. Det er nemmere med Maple, som jeg ikke har på den her computer. Så her kan vi skrive, at cosinus til vinkel A, den må være lige med det var en fejl. Vi kan skrive cosinus til vinkel A over B, som vores lille b. Den her, som er vores lille b, over b, den må være lige med 1. Vi skal ikke sætte den her igen. 1 over C. Ja, den kan jeg godt tage, den er for lille. Den er ikke så nemt at se. Den kan vi lave med størrelse 14. Ja, det kan vi godt se. Hvad er det, der står? Ja, så kan vi se en ligning, sådan her. Så her kan vi godt, for at vores cosinus til vinkel A, hvis det skal stå alene, så skal vi gange med b på begge sider. Så det vil stå. Så det kommer til at stå sådan. Så cosinus til vinkel A, det her er en fejl. Cosinus til vinkel A, den må være lige nu b over C. Så
fordi at har glemt lige helst ja. Man kommer lige med den her, fordi at når vi gerne vil med bi på begge sider, så det her bi, som vi kan se under kosinusstykket af, det går ud med den anden bi, som vi skulle gå gang med på begge sider. Så de to går ud med hinanden, så der kommer til at stå kun kosinusstykket af. Og her, så en gang i bi, så det er det samme som en bi. Så vi kan faktisk. Ja, nu vil jeg vise, hvordan regner man hvordan kan man finde ud af, eller om det her, eller regne med ensvinkel trekant, for at se om det her vinkel med den her vinkel, om det er ens eller ikke, eller det her vinkel med det her, og det her med det her. Så, men det kræver, at man kender to sider, eller to måler. Men hvis man skal kende to måler, så det er ikke sådan, at man kender en her, og en her, eller en her, og en her. Så det skal være, for eksempel, at her har vi, kender vi afstand fra A til I, så her må det også, for at kunne regne det her ud, så må det kende os afstand fra C til F, som vi går her på den anden. Og det går vi her, afstand fra C til D og E til B, dem kender vi godt. Og ja, men så skal vi finde vores forstørrelsesfaktor, som kan skrives med K eller stort F. Så her kan vi skrive altid de tal, som er højere, skal divideres med den tal, som er elever, og det er lige med vores K. Så her kan vi skrive K er lige med 7 divideret med 4. Det er fordi, at jeg bruger Google Drive, så kan jeg ikke skrive sådan over hinanden. Eller jeg kunne godt skrive over hinanden, så kan man ikke sige det rigtigt. Så derfor må vi nøjes med det her. Og ja, men nu kan vi finde afstanden fra F til C. Den her. Og den kan vi regne ved at gange den her afstand med vores forstørrelsesfaktor, det vil sige 11,18 gange med parentes 7 divideret med 4. Man skal altså huske det her parentes, som er lige med, hvis man skal bruge Google Drive ligesom mig. Så tager vi vores lommeregner frem, og den kan vi skrive her, at 11,18 gange med parentes 7 divideret med 4 og parentes slut. Ja, så her kan vi, nu kan vi godt se afstanden fra F til C. Den er lige med 19,5. Hvis vi skal runde op det her, det er 56 plus minus 56. Så vores afstand det her og det her, det er 56. Så, men hvis vi skal finde afstanden fra I til B, nu skal vi gøre det modsat, som vi har gjort herover, fordi at her kender vi den side, som er større end den her side, eller for vores store trekant, men vi kan ikke få vores lille trekant, så derfor må det tal, som vi har for vores store trekant, skal divideres med vores forstørrelsesfaktor, for at vi kunne kende afstand fra
i til B. Så det vil sige, at B er lige med 12,25 divideret med 7 divideret med 4 og husk parentes. Så tager vi langregnen frem. Skal vi gerne skrive den om 12,25 divideret med parentes 7 divideret med 4. Så dividerer 7. Det vil sige, det er lige med 7. Det vil sige, at afstanden fra herfra til her, den er lige med 7. Og husk at her har jeg glemt at skrive CF, afstanden fra CF, den er lige med den her, som bliver 19, 7 og 7. Ja, så det var det, jeg skulle vise.